og Sofus. Jeg skal lave en fodboldvideo, og jeg har lige været ved PDB og købe nogle boosterpakker. Og så skal du lige se den anden. Det er så mig, Sofus. Du skal lige vente om sådan. Okay. Ja, jeg har så også været op og købe nogle booster. Så vil vi lave en video, så åbner vi nogle pakker, og jeg må gerne åbne den første, det er Sofus lige sagt. Leve må gerne åbne den først. Og jeg hedder Leve. Han taler under, det er ham, der står og filmer. Så jeg åbner første pakke. Jeg kan ikke finde ud af det. Ja, jeg kan. Her er nogle af hans plakater. Det er hans sværeste. Det er ikke helt færdigt endnu. Nej, det siger han selv. Jeg har åbnet den. Lad os se, hvad han får. Vi får... Øsili Master. Men her kommer noget godt. En rom. I inventiv. Fedt. Og så får vi Manuel Nøje. Manuel Nøje normal. Minulé. Minulé. I normal. En den jeg ikke kender. Ja, som os. Sergio Ramos i fanfavorit. Og så overtager han. Nej. Okay, så overtager jeg sgu. Hvis Sofus så gerne vil. Oh my god, jeg kan gå mod hurtigere end ham. Se, jeg er allerede åbnet. Det giver mig. Jeg får Du skal sige navnet for helvede. en eller anden for Dortmund, som jeg ikke kender. Så får jeg en eller anden, som jeg heller ikke kender. Så får jeg Thomas Müller i Master. Så får jeg en af de der idolkort. Med 10 pokaler. Og så får jeg en målmand for Det er vores Snyder-spiller. ja. Og så får jeg sådan en mærkelig. Galaxy AS. Så får jeg sådan en mærkelig mand. Okay, så bytter vi. Nej, jeg når lige at åbne en til, ikke? Ja, han er så hurtig. Det er så mig. Han er meget lidt. Han er meget hurtig. Jeg får Manuel Nøje normal. Og så får jeg Benzema normal. Benzema normal. David Luiz i normal. Og så får jeg pokalen. Og Velsen. Altså en eller anden mærkelig. Og så en eller anden for Ajax. Og så bytter vi. Og så bytter vi. Jeg har stadig 3 pakker. Han har kun 2. Vi kan lige kigge lidt på plakaterne. Okay, jeg behøver se. Den her gang var ikke lige så langsom. Markovic for Leverpostej. En eller anden for Olympik har lidt andet. Det er slet ikke kigge på ham. Ja. Og en eller anden herfra. Mm. Luis Suarez i. International star. Og så får vi bare Balotelli og en anden. Så åbner han sin sidste pakke. Det er nu min anden sidste pakke. Sidste pakke. Nej. Det er min lykkepakke. En eller anden for Malmö FF. Eriksson. En eller anden Carbayer. For Paris-arrangement. En eller anden, som vi ikke har. Jo, det har vi. Okay. Keita i almindelig. Og en fansfavorit i. For Diego Godin. Han kender jeg sgu godt. Og så får vi bare en Jester og en eller anden Bayer 0. Ja. 04 Leverkusen Worldin. Og så åbner min sidste pakke. Nej. Jeg åbner den lidt. Okay,
Jeg har allerede gjort det. I ved godt, jeg er meget hurtigere end ham. Men jeg havde åbnet den lidt til. Jeg sagde, det er Salah. En for Chelsea. En for Chelsea. Så er det Strelle. En eller anden for mærkelig. Så er det Master. Det kom nu godt. Det kom nu godt. Oh my god, så lang Racing Star. Diego Costa i goalmaskinen. Aguero i goalmaskinen. Så Aguero. Så er han for Juventus. Nu har vi Aguero. 3 Aguero. Så slutter vi. Vi ses, Duke. Peace. Han er kaninører.